Det gør jeg. Hvad får du til at købe økologiske fødevarer? Det er jeg tror på. Jeg regner med, at dyrene har det bedre, og det er lidt sundere for miljøet. Jamen, det gør jeg. Det gør jeg. Hvilke typer køber du? Jeg køber mælkeprodukter og kød. Hvad får du til at købe økologisk frem for konventionel fødevarer? Jamen, af 2 år, så jeg synes, det smager bedre, og det er selvfølgelig også bedre for miljøet. Så det er derfor, jeg gør. Ja, det gør jeg. Hvad får du til at købe økologiske fødevarer frem for normal fødevarer? Det er jo med hensyn til smag og sundhed primært. Nej, det er nu sjældent, jeg gør det. Meget sjældent, ja. Hvad skulle der til for, at du køber flere økologiske fødevarer? At det måske bare billigere, ja. Jeg tror, de andre varer, de er lige så gode, ja. Stort set. Så skal du bare kigge på mig. Jeg vil høre, om du køber økologiske fødevarer. Indimellem. Hvad køber du, når det er, at du køber økologiske fødevarer? Ja, det er mest frugt og den slags ting. Men kun hvis det er lige noget, jeg står og skal bruge. Fordi jeg synes ikke, det holder så længe. Okay. Og hvad får dig til at købe det økologiske, når du så køber det? Jamen, det er, når jeg kun lige skal bruge nogle få ting, og jeg skal bruge det her nu. Altså, det ikke skal ligge i længere tid. Okay, tusind tak for det. Så bare lige høre, hvad er dit fornavn? Alice. Alice? Ja. Så skal du bare kigge på mig. Ja. Jeg behøver ikke at komme med. Nej. Køber du økologiske fødevarer? En gang imellem, ja. Ikke altid. Hvorfor ikke altid? Fordi jeg tror ikke, at de er så meget bedre end alle de andre. Nej. Hvad skulle der til, hvis du, for at du skulle købe flere økologiske fødevarer? Så skulle du ned i samme prisklasse, som de almindelige varer, de er. Det var sådan set det hele. Hvad hedder du? Jeg hedder Birte. Birte? Ja. Tak for det. Tak.